Thank you.
øjeblikket, så lander vi om cirka 25-25 minutter. Og vejret i New York er dejligt. Der er rolige vindkår her, god seng. Og temperaturen i øjeblikket ligger på 29 grader. Ja, mine damer og herrer, så kan vi byde dem velkommen til Newark, New York, hvor vi er landet cirka 10 minutter før skeduleret ankomsttid. Lokaltid nu er cirka 16 minutter i 3 om eftermiddagen. Af sikkerhedsmæssig hensyn skal vi bede dem om at beholde sikkerhedsbæltet spændt, holde stolerømmen og bordet opslået, holde midtergangen og nedgangen er fri fra en håndbagage, indtil sikkerhedsbæltet er slukket. Og når de åbner bagagehylden, så gør det forsigtigt, så